Den stille retsaksvej på Frederiksberg er rammen om utro. Historien om det idealistiske ægtepar, børnehavelederen Vicky og dommeren Esben Heiberg, hvis luksusvilla rydder i flammer en forårsnat. Pludselig løber Vicky ind i det brændende hus. Jeg overværer det hele. Hvorfor risikerer hun sit liv? Ingen vil sige noget, men mistanken om, at nogen er blevet efterladt i branden, trænger sig på. Det er også på retsaksvej, at jeg har en affære med Sara. En gift kvinde, der har to børn. Jeg kender hendes mand og ved, at det er forkert. Sporene for de to familier løber ind i hinanden. Bogen handler om utroskab, men i lige så høj grad om, i hvilket omfang man er tro mod sine værdier, står fast på det, man tror på, eller svigter sig selv og andre. Et ubarmhjertigt opgør med, hvad det vil sige at være et ordentligt menneske.